Hej hej, jeg er Ben One, og velkommen tilbage til mere Cities Skyline. Og... som I kan se her, så fik jeg løst skraldeproblemet. Det der simpelthen var galt, det var at når man har... Nå, der skulle de bygninger, der er brændt ned her. Når man har de her områder her, så kan man sige, jamen bare tøm den, bare tøm. Men hvis den er på 0%, så stopper de der garbage trucks bare med at, altså, de stopper. De kører ud, så jeg sådan prøver at se, så tænker jeg sådan, okay, først så sætter jeg et par stykker her, og så har de det som den del, og så sætter jeg en her, og så har de sådan den her del, og så sætter jeg en til her, sådan, så de, det var sådan delt op. Men det er simpelthen fordi, at de skal sådan, du ved, der skal være noget i dem, før de overhovedet virker. Og hvis der ikke er noget i dem, så kører trucksene heller ikke ud og henter skrald, så det er bare sådan noget. Man skal gå med sådan, du ved, manuelt sådan holde øje med, okay, er det fyldt? Okay, hvis det ikke er det, så skal vi brænde af og sådan noget der. Dem her, de tømmer stadig, ikke? Fordi at... de er stadig ret fyldte, men det er fordi, det er nede i industriområdet, der var... Altså, der er sygt meget skrald nede i industriområdet. Er der nogle bygninger, der brænder der også? To bygninger brændte ned her. Hvad skal ske, altså? Hvad skal ske? Nå, det fede er, at jeg lader mærke til, at nu kommer der renere vand ud her, så det begynder sådan at blive lidt blandet med... ja, du ved... Så jeg tror godt, man kan fjerne de andre der, så der kommer så meget skrald ud. Men det gider jeg sgu ikke kigge på lige nu. Mit problem lige nu, det er, at der er nogle døde mennesker her, og de bliver ikke rigtig taget væk. Og det er nok fordi kirkegården er helt herovre. Så vi skal nok bygge en kirkegård til, og jeg tænker bare døde. Lige fucking ved siden af skrædderne. Lige siden af. Og det er jeg glad for lige her, du. Nu kan jeg også gå og håbe på skrald op igen. Jeg skulle meget gerne sådan langsomt forsvinde, ikke? Nå, de kan sgu have vand også. Ja. Det skal vi også bare lov til, altså. Nå, vi mangler faktisk rigtig meget, stadig meget industri. Og... ja. Der er sådan noget døde her, eller hvad? Det er nok fordi, der er så meget trafik. Gætter jeg på. Det er også en ting, man skal sådan, sådan begynde sådan at kigge på det der med, du ved, hvordan kan man fjerne trafikken, så der ikke er så meget trafikprop og sådan noget der. Okay, udvide. Det ved jeg ikke engang, hvad skal man skal tage det her ned og sådan noget der. Jeg har ikke engang lyst til at udvide endnu. Ikke lige nu, fordi det stiger, det er så voldsomt. Vi steg lige en klods her, så nu har vi fået det solar power plant. Det er mega nice. Og næste gang, så er det så 32.000, vi skal have med, og så får vi skibe. Og så får vi en harbor og sådan noget der. Det er nice. Der kunne være oplagt at lave sådan noget havnagt noget i den her klump her, ikke? Som så kan sejle ud. Det kunne selvfølgelig også se fedt ud i selve sådan havet, ikke? Men det var lige det der, det er meget nice. Eller her, det var mest stort. Det var mere det der med, at der var sådan en sø, der var inde i, og så kunne man lave en havn, og så kunne den sejle død. I don't know, man, altså. Jeg ved ikke rigtigt, hvad man gør med de der huse, der bare bliver abandoned, og man bare skal... skal det blive, eller... abandoned. Der flytter jo nok ind, nogen ind på et tidspunkt. Jeg kan ikke bare sige demand for commercial zones, kan ikke sige hvor der er high demand for commercial zones. Jeg kan godt bygge lidt commercial zone her for eksempel. Jeg kunne selvfølgelig også prøve at fjerne noget her. Det skal jeg, det vil jeg ikke, fordi så... Nej. Fjerne noget... fjerne noget her. Og noget... men der er sgu også noget der. Det gør mig en kende forvirret. Det gør det da. High demand for commercial zones.
Ja. Jeg skal også clean så. Jeg tror, jeg skal fjerne det her på et tidspunkt, og så lader mine dejlige, pæne små kasser igen. Jeg kan godt se på det der, det ser så grimt ud, det er helt vildt. Så er det godt, at det er nogle store bygninger indtil videre. Sådan semi-store. Og de mangler strøm. Okay, så vi skal måske til at have noget mere strøm. Det er sgu sådan noget, du, Joachim. Og hvad er det næste, man kan bygge? Der er et eller andet nuclear power plant. Ja, jeg tænkte nok. Er noget vildere end det? Nej. Der skal man have 42.000 med. Ja, solar power plant er nok det, vi kører med, tror jeg. Så hvis vi sætter den... her. Den giver 160 watt. Som er rigeligt lige nu. Så kan jeg også forestille mig... Jeg ved ikke, faktisk ikke... Nej, det bliver rigtig nat, jo. The solar power plant turns sunlight into clean electricity. Thank you, Captain Obvious. Ja. Så de kan også begynde at stoppe med det der. Så prøv at se nu. Så begynder den at bruge garbage trucks igen, selvom det er meget sådan, du er sat til at blive tømt ud. Det er helt dumt. Det vil sige, at man skal sådan manuelt sige, okay, nu skal nok ikke tømme det og sådan noget der. Det er meget, meget frustrerende, synes jeg. Jeg kan godt vide, hvad det ikon egentlig betyder. Not enough goods to sell. Jeg kan godt se, at vi skal have noget mere industrial zones. Jeg kunne ikke sige til mig, om det var high. Så office, eller hvad fanden det er. Jeg vil virkelig gerne vide. Nu er jeg bare mere almindelig industri. Nej, det skal da være med det der. Det er for godt nok irriterende. Okay, fint nok, den kører stadig over det der. Det skal bare være de her, jeg skal have. Så vi bygger lige en masse. Eller ekstra kasseværk her. Ah, come on. Ah. Det er douche, det der. Det er douche. Det kunne det være. Så hvis I nu bare laver alt det om til industri. Alt. Ah, det er det. Let it go. Industri. Vi skal bare have mere af det. Industri. Tænk smukt pipeline, altså. Så falder den også bare. Get that down. Og så er der commercial zones, altså what the fuck, altså. Det giver hat mening, altså. Hat. Ja, skal vi have noget fjernet noget hus her, eller hvad? Ja, sådan skal være, eller hvad? Lad os fjerne det her. Og så noget high density commercial zones. Grow. Grow mine små butikker. Build it all shop. For kæft, vi har en halv million, altså. Altså penge, det var ikke noget problem, det er helt åndssvagt. Jeg tror jo mange, hvad er max, man kan købe? Står noget med det? Jeg tror ikke det. Der er lavet sagmand, der er nogen, der har skrevet komme, så der var et max, men man kunne endnu mods ned, sådan, så man bare kunne ud, få hele området-agtigt. Jeg kan da se, at vi skal... altså... jeg bliver nødt til at rive noget ned, og så lave det om. A building is on fire. Det er fandme hyggeligt, du. Det er da hyggeligt, at der går ild i lortet, det skal da ikke være en hemmelighed.
Skal det ikke? Nej. Nå, vi skal faktisk også lære noget... Den her paradox, den skulle gik ret godt. Lad os lige få reddet det her ned. Bum, man. Så bliver de bare glade. Og så gror det også bare. Det er nice nok. Nu var det ikke op i en commercial zone, der. Nej, det var oven i office. Hvor kæft, der er egentlig meget office her. Sindssygt. Skal vi sætte nogle flere af de her? Paradox, motherfucker. Åh, så bliver de bare glade der, man er jo sindssyg. Så får jeg en til herovre også. Oh yes, let the happiness grow. Shit, man. Godt nok var styrt efterhånden. Så skulle det også gerne bare vokse. Ja, ja. Jeg stiger bare med. Slet ikke frustrerende at kigge på det her. Nej, nej. Og det var meget nice. Kæft, de store bygninger. Så er der på max, man. Jeg står der, før jeg kan bygge. Increase the value of the land to allow the buildings to upgrade. Parks, palace and good service increase value in this bookie. Og de er så også en det samme. Building needs to be covered more services to allow it to upgrade. Services, hvad kan det må være? I don't know man. Jeg vil faktisk gerne have et område her. Det her stykke her, det må meget gerne være. Og hold nu godt fast. Træfældning. Specialize in forestry to take advantage of the renewable woodland. Slightly increase skrald. Nej, vi skal ikke increase skrald, men garbage just piling up. Ikke der. Se, stopped, og så ingen der kører, og så fjerner den der. Så går den i gang igen, ikke? Hvor er der ved at pejle skrald op? Der er ingen steder. Det forstår jeg ikke. Hvor er der skrald? Der er jo skrald nogle steder, hvad snakker jeg om? Altså, er det pissefuld, eller hvad? Åh, jeg hader, når folk gør det der, man. Abandoned. Never hired by the bandits. Abandoned. Hvad er det her? Not enough goods to sell. Vi har brug for medium demand for commercial zones. Altså der er behov for mere commercial zones, men de har ikke nok varer at sælge. The logic. Forstår det ikke. Men også by, den gror stadig langsomt. Og jeg skal finde ud af hvad der, så skal jeg... Det her skal lades op, og så skal jeg... Det må vi gøre i næste episode i hvert fald. Jeg håber i hvert fald, at I har nydt den episode. Hvis I har, så skal like, og vi ses meget snart. Hej hej.